I stueetagen var det der de letbenede restauranter, pizzerier osv. På første sal var der modebutikker, og på anden sal var det lidt dyrere, finere restauranter. Og i kælderen der var der så natklub og diskotek og den slags. Skala blev åbnet med pompt og pragt. Men der opstod ret hurtigt en række problemer. Stedet det tiltrak simpelthen de forkerte mennesker. Så det blev hurtigt sådan en slags varmestue for Vesterbros uheldige elementer. Fulde unge og bander, der stjal og huserede og gjorde ved. Så ret hurtigt fik Skala et dårligt ry. Der var også problemer med indeklimaet, dårlig luft osv. På den økonomiske side, der var hele projektet løbet op i samlet en god halv milliard kroner. Men det bekymrede ikke Ben Fabricius Bjerre og de andre i projektet. De mente nemlig, at grunden alene var pengene værd. Men renterne steg, grundværdierne faldt, så efterhånden måtte de erkende, at det økonomiske fundament simpelthen ikke var til stede længere under Skala. Og det blev slået stort op i pressen, da Skala i 1993 måtte give op, og Bent måtte konstatere et tab på eventyret på over 50 millioner kroner. Jyske Bank de overtog bygningerne. Heldigvis havde Bent sikret sig, at han ikke hæftede for mere end de 50 millioner kroner, fordi så var han simpelthen gået fallit ved den lejlighed. Og det var en af livets skuffelser for Ben Fabricius Bjerre. Han har sagt om livets skuffelser. Bliver man skuffet, skal man ikke hænge sig i det, men kaste det fra sig. Og det kan mange have svært ved. Så kan de blive desillusioneret eller skuffet, men det er fordi, de ser tilbage, i stedet for at se frem. Så det var simpelthen også en af de eksempler på, at han var i stand til at kaste noget af sig. Hvordan melodi hedder? Eller hvilken film den er fra? Ja, nemlig Nøglen til Paradis. Jeg havde fået et lille hint inden at... Ja. Bent, nu har jeg fortalt mig rigtig meget om, at han var forretningsmand, og igennem mange år. Helt tilbage fra 50'erne, og nu er vi langt op i 80'erne, 90'erne. Og det var simpelthen som forretningsmand, han var mest. Han skrev også rigtig meget musik osv., men det optog ham rigtig meget med forretningerne. Han sad på sit kontor alt for meget. Han havde faktisk lyst til at se, om han ikke kunne skrive noget mere musik, komme mere tilbage til spilleriet osv. Det havde han faktisk siddet og snakket med Paul Hammerich om, helt tilbage i 1972. Og de havde siddet over en god middag og fået en god idé. De ville lave en musical sammen. Det handlede om Henry Nathansens Inden for murerne. Og det er altså en tung sag, som handler om en ung pige af jødiske forældre, som forlover sig med en kristen mand, som ovenikøbet er søn af farens ærkerival. Rettighederne var på plads, og de første skitser var også lavet til det, der skulle blive til musicalen Esther. Men de havde for travlt, og på grund af travltiden, så måtte de simpelthen lægge projektet i skuffen, og vente på, at de skulle få bedre tid. En dag sad Paul Hammerich så sammen med Det Kongelige Teaters chef. Han sukkede over manglen på danske musicals. Og Hammerich sagde så, der ligger måske noget hjemme i min skuffe, der kan bruges. Og den blev taget op igen. Og ambitionen var klar. De ville skabe en musical i samme vægtklasse, som George Gershwin, Cole Porter eller Irving Berlin kunne have gjort. Processen var årelang. Og et af problemerne, det var, hvor meget de kunne tillade sig at pille ved Nathansens oprindelige historie. Det var jo trods alt en af kronjuvelerne, de havde med at gøre her. Men Hammerich, han dykkede ned i historien omkring jøderne, deres talemåder, deres skikke osv. omkring århundredeskiftet. Og Bent dykkede ned i den jødiske folkemusik for at ramme den rette undertone i musikken. Han havde jo tidligere været gift med en datter af en jøde, så han havde jo adgang til miljøet og musikken sikkert også. Hammerich var meget kompromilløs omkring handlingen. Og efter en periode, hvor at processen havde været gået helt i stå, de kunne simpelthen ikke komme videre med handlingen, så ringede Hammerich pludselig en dag til Bent, og uden indledning eller noget som helst, sagde han i telefonen, vi gør fanden med Esther gravid. Det var noget en rystende oplysning, synes Bent, men sådan blev det.
Bent, han var i tvivl, fordi kunne man det? Det var Nært Hansen, man havde med at gøre. Men Hammeriks pointe, det var, at han ville have gjort det samme, hvis han havde levet i dag. Og sådan blev det. Esther blev gjort gravid. Så det var altså Bent og Paul, der gjorde hende gravid. til at instruere det her, den her musical, så havde de fået fat i den progressive unge Peter Langdal. Han var et hot navn i teaterverdenen på det tidspunkt. Og det var et lykkeligt samarbejde. Bent nød for en gang skyld at være helt med fremme i skabelsesprocessen af musicalen. Og det var tiltrængt afbræk i en ellers travl forretningshverdag. Han skulle få sig nogle overraskelser over at arbejde med de ansatte på det kongelige teater. De har nogle lidt mere firkantede rammer, end Bent han var vant til at arbejde ud fra. I åbningsscenen, der deltager både sanger og balletdansere i sangen. Men under en af prøverne, der blev det pludselig stille midt i en sang, og Bent forstod ikke hvorfor. Men en balletdanser forklarede ham, at som balletdanser, der er der loft over, hvor mange ord man må fremføre i en forestilling. Ellers er man ikke kun danser, men også sanger og skal have ekstra betaling. Han kontaktede Langdal, og han fik det hele ordnet med direktøren, men Bent fattede ikke en brik af den måde at arbejde på. Men sagen er, at balletdanser de bruger måske 15 år af deres liv på at uddanne sig, og tit bliver de brugt til alt muligt andet, som statister, som sanger og i små roller osv. Og for at undgå det misbrug, så er de simpelthen nødt til at holde på nogle faste rammer. Men den måde at tænke på lå langt fra Bent Fabricius Bjerres. Esther fik premiere nytårsaften 1988 og blev faktisk en stor succes. Publikum strømmede til. Anmeldelserne var også begejstrede, og de påpegede godt nok, at der var skelet til de gamle store mester fra musicalens mega i USA. Men det var jo også ambitionen. Så det var jo måske egentlig bare en ros. Den gik 91 gange på det kongelige teater, og den var også rundt i provinsen. Og i årene efter, der arbejdede Hammerik og Bent på at få stykket på Broadway. Men midt i det hele, i 1994, der døde Paul Hammerik kun 64 år gammel. Så det blev desværre ikke til noget. Og nu skal vi synge Duerne. I 1995, der var Bent efterhånden blevet 70 år gammel, og han syntes, det var på tide at tænke på Metronomes fremtid uden ham. Han startede jo Metronome i 1950. Det første selskab hed Metronome Records, og hver gang han fik en ny idé, Metronome Film, Metronome det ene og Metronome det andet, så kaldte han det bare noget nyt og lavede et nyt lille selskab, som var en indviklet koncern af alle mulige små selskaber og afdelinger. Han havde en
del over ønsket at skære ned på al den tid, han brugte på alle de her forretninger. I stedet for, så ville han bare gerne være musiker og komponist. Men det var aldrig rigtig lykkedes for ham. Men chancen kom, da Tele Danmark havde brug for at sende film over deres kabel-TV i 1996. Sammen med den norske virksomhed Skibsted, så købte Tele Danmark Metronom. Hele Metronom var et sundt foretagende med stort overskud og stor egenkapital, så der var ikke så mange hurdler i handlen ud over prisen og så omfanget af handlen. Og Bent forhandlede i øvrigt helt på egen hånd, uden bistand af revisorer eller advokater eller noget. Og vi snakker altså om en handel til omkring 1,5 millioner kroner. Så det var ikke småpenge, det handlede om. Men som Bent sagde, det er min egen penge. Jeg har ikke nogen aktionærer at forholde mig til. Han ville egentlig gerne have beholdt nogle hjørner af sin koncern, men for Tele Danmark og Skibsted, der var det alt eller intet. Så han endte med at afstå rup og stup af Metronom og alle afdelingerne, hvilket også indebar, at han solgte Dagmar Teatret, hvor hans kone Anne var direktør. Så hun endte med at blive fyret. Ydermere så havde Bent skrevet under på en konkurrenceklausul om, at han ikke måtte beskæftige sig med lignende virksomheder som Metronoms fremover. Og det var nok et endnu større problem, fordi hvad skulle han nu lave? Han var 71 år, og han mente stadigvæk, at han havde masser af arbejde i sig. Men der var ret strenge klausuler for, hvad han ikke måtte. Men Bent vendte problemet på hovedet, og han spurgte, hvad han måtte lave. Må jeg spille? Ja, det må han godt. Så gør han det. Så i en alder af 71 år, der besluttede han altså sig for igen at blive musiker. Forretningslivet var det slut med. Han ville gerne være musiker, og måske på turné. Og være på turné, det har han aldrig prøvet. I de glade jazztider, der var det enten enkelte arrangementer eller faste arrangementer. Men det med at farte landerige rundt på en fastlagt turné, der havde han aldrig prøvet. Det ville være noget nyt. En dag i 1998, der var Eddie Skoller og Ben, hans genbo og gode ven, og Ben Fabricius Bjerre ude at spise på Claus Meyers nyåbnede gourmet-restaurant Esther og Søjer. Her spillede tre unge gutter for gæsterne. De var cirka 20 år gamle, de her tre unge gutter. Og de hed David Springborg, Niels Ovesen og Jesper Stilgren. Og deres lille trio kaldte de De Græd. Bent han kunne rigtig godt lide musikken. Det var sådan let jazzmusik. Og han spurgte de tre unge, hvorfor de kaldte sig De Græd. Og svaret var, det er fordi vi spiller så godt, at publikum altid græder, når de hører os. Den, synes Bent, den var god. Så han hyrede trioen til at tage med ham på en turné rundt i landet. Og for de unge mennesker, der er det selvfølgelig en helt anden verden at spille med en så kendt musiker som Ben Fabricius Bjerre. For Bent var det også et helt anderledes liv at komme på turné. Skulle leve af mad på tankstationer og bo på hotelværelser osv. Men han faldt godt ind i rollen, og han insisterede på at indgå på lige fod med de andre musikere, slæbe instrumenter osv. Koncertopstillingen blev, at Bent altid sad med front til de andre musikere, og så siden til publikum. Det passer med, når man slår et fly op, så kommer lyden ud til publikum der. Og så stod de andre musikere der, og så havde Bent mikrofonen og dermed kontakten til publikum. Da de startede, var han 73 år, og en af hans standardbemærkninger, det var, at han var en del ældre end de tre andre musikere tilsammen. I 2003, der havde Bent og Anne kendt hinanden i 27 år, men de var efterhånden gledet fra hinanden. Anne havde indrettet en ny indretningsbutik, Basalt, i Store Strandstræde. Bent turnerede fortsat med De Græd og brugte en del tid på sit lille kontor i Nyhavn, så de endte med at blive skilt. Hen over nytåret 2003-2004 flyttede de fra hinanden. Den er svær, den kærlighed. Kærlighed, som vi troede ville vare ved, skulle vi bare slid hinanden ned, selvom vi aldrig havde fred. Kærlighed, som kom ingen andre mennesker ved, ingen anede hvad vej vi gled, bagefter fik de blot besked. Hver til sit, du tog dit, og jeg tog mit. Det var kærlighed, det blev bare aldrig ved. Kærlighed, den var ond ved os, den kærlighed.
sammen hele vejen ned. Nu er der bare en som en. Tak skal I have. Skilsmissen tog lidt tid. Det er jo en temmelig stor økonomi, som skal deles. Men i mellemtiden, der havde Bent kontakt med en ny kvinde. Camilla Arendt. De havde fra tid til anden set hinanden i den kantine, hvor de begge to spiste, og som var fælles for det lille kontor, som Bent havde på Nyhavn, og hvorfra han administrerede nogle fredede ejendom, som han havde investeret sine penge i. Og den kantine var så også fælles med det arkitektfirma, som Camilla Arendt hun arbejdede for. Så Camilla kendte godt Bent, men hun vidste ikke ret meget om hans métier i øvrigt. Hun var på et tidspunkt på en rejse til Mallorca, og der stødte hun ind i en af Bents venner og blev bedt om at hilse Bent, når hun kom hjem derfra. Så da hun kom hjem, sendte hun Bent en mail med den hilsen, og han gengældte så ved at invitere Camilla på en middag. Han huskede nemlig udmærket den kønne og bredt smilende Camilla fra kantinen. Efter den middag var der tændt noget i dem begge to. Men Bent var jo endnu ikke blevet skilt, så der blev ikke til mere ved den lejlighed. Og der skulle nok også tænkes lidt over tingene fra begge sider. Camilla Arendt var 36 år og enlig mor til to teenagere. Hendes mand var død nogle år forinden af kræft. Bent var på det her tidspunkt 78 år, og altså 42 år ældre end Camilla Arendt. Efter skilsmissen med Anna, der blev forholdet stille og roligt bygget op, og den 7. maj 2004 viste parret sig første gang offentligt til koncerten Rock'n'Royal i parken forud for kronprinsens bryllup med Mary. De giftede sig i 2005 ved en lille ceremoni i deres baghaven til deres nye villa i Hellerup. Og nu startede han altså på en ny epoke af sit liv. Der var selvfølgelig mange spekulationer forud for, at de flyttede sammen, men Camillas nu voksne døtre beretter, at det forløb ganske gnidningsfrit. Bens nysgerrighed gjorde, at han gled fint ind i rollen som papfar for nye teenagepiger uden problemer. Og jeg tror, det med, at han hele tiden har haft unge mennesker omkring sig, har simpelthen været med til at holde ham ung hele livet. Det har været sundt for ham. I det daglige, der tænkte parret ikke så meget over aldersforskelle, men det har selvfølgelig givet nogle misforståelser ind imellem, som for eksempel dengang, de var ude og købe møbler, og ekspedienten siger, at Bens datter havde naturligvis ret til samme rabat som Bent selv. Når pressen stillede nærgående spørgsmål, så kunne Bens uden problem glide af de spørgsmål der. Men for Camilla var det selvfølgelig et faktum, hun skulle leve med, at Bent var så meget ældre end hende selv, og at hun inden for kort tid sandsynligvis ville miste en mand igen. I 2003 der blev Bent kontaktet af Dan Racklin, som havde været vært på nogle programmer produceret af Metronome i sin tid. Racklin han havde fået en idé om at putte noget klaver på noget moderne dansemusik, som blandt andet skulle bruges på diskoteker og den slags steder. Det musik er en helt anden kaliber, end den Bent normalt arbejder med. Men Bent syntes, det lød sjovt, og han sagde ja til at forsøge. Og det er sådan typisk Bent, at han siger bare ja til alting. Det lyder sjovt, det vil jeg gerne prøve. Planen var, at Bent skulle spille noget klavermusik ind over nogle monotome rytmer og kun to akkorder. Da Bent han protesterede over det noget spinkle grundlag, så fik han bare beskeden på, det kunne han lige så godt vende sig til. Og forklaringen er, at de monotome rytmer, og den simple musik, det får musikken til at virke mere ekstatisk, og det sætter simpelthen fod i dansegulvet. De startede projektet op, og Bents opgave var så at improvisere og indspille nogle primitive grundspor, og produceren, som så i øvrigt var dem fra Infernal, de skulle klippe det hele sammen til en enhed. Og resultatet af alt det her, det blev en single, som blev kaldt Jukebox som det første, og efter samme princip, der kom der til et musikalbum ud af det. Og på den måde, der fik Bent spillet sig ind i hjerterne hos rigtig mange unge mennesker. Og i medierne, der fik han slået aldeles grundigt fast, at han var åndsfrisk på trods af sine dengang 79 år. Og jeg synes, det er så sjovt, at han i en alder 79 år siger ja til at gå med i sådan et projekt her. Jukebox gik verden rundt.
Han blev i Tyskland blev den solgt og blandt andet blev den brugt blandt andet i en Coca-Cola reklame. Nu tager vi lige igen. I Tyskland blev den brugt i en Coca-Cola reklame. Klar over mange penge der er i sådan noget. I USA lå den højt placeret på hitlisterne og solgte godt. Helt i Japan solgte singlen Jukebox mere end 300.000 styk. Og han siger ja til sådan et projekt her, og så ender han med at tjene styrtende med penge på det. Det synes jeg er herligt. Hvor mange 79-årige vil sige ja til at gå ind i sådan et projekt der, og så ende med at tjene en masse penge på det? Jeg kender ikke andre. Ja. Det, man kan mene om det, hvad man vil, men jeg synes, at det er herligt, at han bare gør det. Ja, i 2010, der kom filmen Clown The Movie. Det var kræfterne bag tv-serien Clown, Kasper Christensen og Frank Hvam, som fik overtalt Bent til at spille med i filmen. Han sagde selvfølgelig ja, det gør han jo altid. Men i manuskriptet, der var han så tiltænkt en rolle som formand for en læseklub, der rent fysisk afstraffer to af sine medlemmer, Jørgen Leth og Frank Hvam, for ikke at have læst på lektien. Og så var han også tildelt en rolle som bordelejer. I filmen, der ejer Bent et bordel, som kun åbnes én gang om året, og dermed er det jo en kæmpe kontrast til den ellers pæne og noble Bent i virkeligheden. Og da de kom til indspillingen, der viste han sig også som en ægte gentleman. Fordi i filmen, der er den scene, hvor han kommer skridende ned af en trappe med en helt ung, splitteravende nøgen kvinde under sin arm. Og da de kommer ned for enden af trappen, og kameraerne slukker, og scenen er færdig, så tager han sin jakke af og hænger omkring den her nøgne kvinde. Så. Filmen blev en kæmpe succes med 800.000 solgte billetter. Det var den mest solgte film i 10 år. I 2013 blev han tildelt en æresbodil for den store betydning, hans musik havde haft for succeser som Olsenbanden og Matador og mange andre. Og han fik også det skudsmål, at hvis der var en pris for at gøre det hele lidt sjovere, lidt smukkere og lidt mere elegant at være dansker, så skulle den gå til Bent Fabricius Bjerre. Han var kendt blandt venner for at være aldeles, altid fnugfrit, ulastelig, nobelt klædt. Han var meget bevidst om, hvordan han klædte sig. Han var ret forfængelig. Da han kom op i 90'erne, der var han selvfølgelig udmærket klar over, at hans liv skulle få en ende engang. Han var stadigvæk i fuld vigør. Spillede stadigvæk en 20-25 årlige koncerter med De Græd. Men han havde fået nogle små skavanker, som for eksempel høreapparatet og den slags ting. Han fortsatte med at løse opgaver hele livet, men tempoet faldt selvfølgelig noget. Men han var fysisk aktiv og på alle måder åndsfrisk helt til det sidste. Han jonglerede ubesværet rundt med de nyeste iPhones, iPads, Bluetooth-teknologi og den slags. Han drønede rundt i sin lille smarte bil. En lille Mini Cooper S, som er noget af en frakkert med 250 hestekræfter og en acceleration fra 0 til 100 på under 6 sekunder. Helbredsmæssigt havde han ud over sin polio i ungdommen også senere haft kræft i halsen, som gjorde ham hæs resten af livet. Men omkring julen 2019, der fik Bent så konstateret leukemi. I første omgang blev han hjulpet fint af behandlingen, og optrådte uden synlige men i foråret 2020, blandt andet i Natholdet med Anders Breinholtz. Men først på sommeren fik han tilbagefald og fik at vide, at nu kunne det ikke gøres mere for ham. Han var helt bevidst om, hvilken vej det gik, og sagde til sine venner, jeg har haft et godt liv, jeg er blevet 95 år, og jeg har fået lov til at få 17 gode år med Camilla. Sådan taler en tilfreds mand, der erkender at være kommet til vejs ende. Bent Fabricius Bjerre sov stille ind den 28. juli 2020.
Han fejrede sølvbryllup med sin første kone. Han fejrede sølvbryllup med sin anden kone. Han nåede desværre kun at være gift med sin tredje kone i 15 år. Men jeg tror alligevel næsten, det er noget af en rekord. Nogle få dage efter hans død, der blev der den 3. august i TV2 vist et program, som Michael Berthelsen har produceret. I har sandsynligvis lige for nylig set Lise Nørgaard i et lignende program. En samtale mellem Bent og Michael, som først måtte vises efter hans død. Som Michael sagde i programmet, så var Bent den eneste, der reagerede ved at sige, det lyder da sjovt, det vil jeg gerne. I programmet der siger han i øvrigt, at når jeg om et halvt år er død, programmet er optaget i 2020 i foråret. Han vidste udmærket godt, at når der var gået et halvt år, så ville han være død. Så han var fuldstændig bevidst om timing i det hele. I slutningen af programmet, der sætter Bent sig til flyet og spiller et par af sine mest elskede sange for Elsket København og Matador. Og derefter vender han sig mod kameraet og siger tak for denne gang, siger han. Og derefter dæmpes lyset, og hans ansigt toner ud i skygge. Var ikke derovre på danskere, der lige knæbte tårer der? Det tror jeg. Han blev bisat på en solrig sommerdag med hele sin familie omkring sig til tonerne af Alicat, Norwegian Sunset og Tænk, at livet koster livet. Og den sidste, det er en af de salmer, som Bent har sat melodi til, og den ønsker han selv skal spilles til hans begravelse. Og salmen kom også i den nye højskolesangbog, der kom i efteråret 2020, også med Bents melodi i. Og det er den sidste sang, vi skal synge. Salmen Tænk, at livet koster livet. Og vi skal selvfølgelig synge den med Bents melodi, og jeg er ikke sikker, at I alle sammen lige kender den melodi, så jeg spiller lige et vers igennem først, og så hopper vi ellers på i anden vers. Sensing.